Hej. Det er mig, der er Clemens lærer. Ja. Jamen, jeg ved ikke, om I ved, hvorfor I er blevet kaldt ind her i dag. For at gå lige til sagen. Det er jo lidt et alvorligt problem, vi har at gøre med her. At Clemens faktisk er blevet udsat for det, jeg måske, og det vi andre lærere kalder for grov mobning af de andre elever i klassen. Og også få elever fra parallelklassen. Jeg ved ikke, om det er noget, han har snakket om til jer og altså, til forældrene. Overhovedet ikke. Det er jo selvfølgelig noget, vi skal have gjort noget ved. Jeg ved ikke, om du selv har noget at sige til det. Overhovedet ikke. Men altså, vi har simpelthen snakket om det på lærermødet der, og vi har snakket om, at jeg tror faktisk, at det er bedst, eller vi tror alle sammen, at det er bedst, hvis det er, at Clemens han går en klasse om, faktisk. Fordi vi ser ikke nogen mulighed for, at han kan blive ved med at fortsætte i den klasse, som han gør lige nu. Det vil han simpelthen ikke. Der er 2 år endnu til, at han går ud af skolen, og det ser vi ikke, at han kan klare. Nu har vi snakket med både de andre elever og deres forældre, og det bliver ved, og det bliver ved. Så vi ser helt klart en stor mulighed i, at han går om et år. Jo, men det vil jo så ikke have den samme betydning, fordi det er ligesom, at de har noget andet at gå til, og de har andre venner nu i den større klasse, hvor han så også får andre venner. Og de kommer heller ikke til de kommer til at være i hver sin ende af skolen faktisk, så det er meget, meget sjældent, de kommer til at se til hinanden. Så, og det ved jeg ikke, om det er noget, du har noget at sige til, Clemens. Det synes du bare, det er helt ok? Det er en god idé. Det tror jeg næsten, det er den eneste. Det lyder som en god idé. Ja.